Og action. Og goddag og velkommen. Velkommen til Monko TV. Velkommen til vores nye mobile studie. Det er min aftensmad, og jeg har simpelthen glemt at skrue ned for min ris, og den gryde får jeg nok aldrig rent igen. De kommer nok til at smage sådan lidt brændt på, de ris. Det er sådan en ris med hakkebøf, og noget stort glas rødbeder, som nu skal jeg altså huske at bruge. Klokken er 8:15. TV-avisen er stadig i gang. Det er 8:20. Men er mit ris brændt på, og nu vil jeg spise. Så må jeg se nyheder i morgen. Og yes. Men det er så mandag i dag, og kan I have en rigtig god ny uge også. Jeg har lækket til lidt YouTube i dag. Fra forskellige danske YouTube-kanaler. Jeg kan godt se, at mit video er lidt anderledes end de andre YouTubers, store danske YouTubers, det kan jeg godt se. Der er ikke mange andre YouTubers, som sidder i et telt og spiser aftensmad. Men de bruger så deres hjem der som et tv-studie. De bruger deres private hjem som sådan et reality-show. Og det kan man altså ikke sende ud til 10.000 vis af millioner, mange er 20, 30, 40, 50 millioner. Så der er altså nogle mennesker, der synes, det kunne være spændende at prøve at komme og se, hvor det video er optaget her, hvor de bor. Og de fleste mennesker, de bor altså ret ubeskyttet. De fleste mennesker i Danmark, de bor ret uskyldet. De har jo ikke store porte og hegn og porte og kameraovervågning og lys og alt muligt alarmer. Så det er en mega dårlig idé. Det er rigtig dårlig idé at bruge sit private hjem som, som sådan et reality show og så sende ud til millioner af fremmede ude på YouTube. Det er rigtig dårligt. Så skal man da i hvert fald bruge, man skal bruge meget sikkert, så skal man bruge et privat hus. Med kameraovervågninger og larmer og port og hegn og alt muligt. Men ja, det er der også mange, der gør, de store YouTubere, de har jo, de bor jo i privat hus jo. Men nu er jeg jo gammel mand på 55 år. Jeg er om et års tid, et halvt års tid, til november fylder 65. Der skal nok komme noget andet video end det her. Det er fordi, jeg bare sidder hjemme nu, det er vinter nu, og jeg er lavet med penge, og der er lockdown, coronavirus. Vores regering har faktisk bedt om os at blive hjemme. Vores regering beder folk om, at folk skal holde sig hjemme. Det er nu ikke derfor, at jeg sidder her. Hvis jeg havde 100.000 kroner, så havde jeg ikke siddet her. Så havde jeg, rejst til Dubai eller sådan noget. Jeg har set en artikel på Danmarks Radio, der er mange, der kritiserer influencer-kendte, de rejser til Dubai og holder ferie og lægger billeder op for Dubai. Men det er jo godt, det er jo ikke forbudt at tage på ferie, det er jo ikke forbudt at rejse. Der er coronavirus alle steder nu i verden der. Så man så bliver hjemme i København, eller man rejser et andet sted hen, det er nok lige fedt. Men jeg skal selvfølgelig ikke opfordre nogen til at rejse. Men det er jo ikke ulovligt at rejse, så skal de jo lukke alt ned, så skal de lukke hele luftfarten ned i hele verden. Ja. Det blev med størst der i maj måned, der lukkede
flyruter ned af muligt. Nej, så havde jeg mange 100.000, du ved ikke, så havde jeg rejst, du ved ikke, taget Tenerife og sådan noget. Nede på de kanariske øer der. Eller Malta eller Grækenland, ned til Middelhavet. Jeg tror ikke Frankrig. Den franske riviera, den er altså ikke syd nok. Den ligger, franske riviera ligger så rimelig meget nord. Nice. Så skal man helt ned til sydlige Italien, kunne du være sikkert der på Sicilien. Jeg tror ikke, der er særlig koldt nede på det sydlige Italien, nede i Sicilien, og Malta er nok ikke så koldt om vinteren. Der kommer så her ned til 5 grader om natten, eller til frysepunkt, men det er ikke noget i forhold til det her. Når jeg er født og opvokset i Danmark, så er 3, 4, 5 grader om natten i januar på Sicilien eller Malta er jo ikke koldt for mig. Hvis det bliver 5 grader om natten, så er det nærmest for, at man går rundt i shorts. Nej, hvis der er 5 grader, 4-5 grader kulde om natten på Malta eller Sicilien, og 10-15 grader om dagen, det er jo så nærmest forår for mig. Hvis der er 15 grader og sol, så kan jeg jo nærmest gå rundt i shorts, t-shirt og en vindjakke på. Så det er fint nok for mig, hvis der er 15 grader om vinteren. Nej, jeg ser mange af, ja, det er ikke så tit, jeg ser af YouTube-videoer, der står med. Jeg kigger sådan lidt rundt, det er bare ikke altid, at skrive kommentar. Fordi jeg er en kendt YouTuber, så jeg gider ikke altid at lige skrive kommentarer, når jeg ser videoen. Det burde man måske gøre. Lige skrive en kommentar, en hilsen til de YouTuber, man har lige været forbi at kigge. Men det er jo det, der er mange hundrede mennesker, der skriver. Jeg kender de der store YouTuber lige så lidt som I gør. I kender dem sikkert bedre end jeg gør, fordi I ser nok mere af deres YouTube. I ser mere af deres video. Men der er mange af de der YouTube-kvinder der, unge kvinder, de render rundt i deres lejlighed. Deres store, lækre lejlighed inde i København og går og laver video. Om deres hverdag og mad og sådan noget. Så der er man altså ret udsat, når man bor, men de bor selvfølgelig også med dørlås. Nej, de fleste opgange i København, de har lås på hoveddøren, man kan ikke bare komme ind i opgangen her. Det har man ikke herude nord for København. Der er ikke lås og dørtelefoner på opgangen her. Kun nogle steder, som i højhus. Der er ikke nogen højhus tæt på. Der er ikke tre højhus tæt på her. De har vist lås. Man skal ikke bare komme ind der på gaden. Hvad skal flytte derovre der så? Nej, det her det er bare en... Det er jo nok en dårlig periode i mit liv, det her, men det kommer altså bare til at være lang tid. Men jeg har altså hjemme, og jeg får mad hver dag. Og det er jo fint nok. Jeg er jo på førtidspension, og har lav indkomst. Jeg skal ikke forvente mig for meget af livet og ting, jeg ikke har fået. Jeg ikke har fået dyre huse, biler og sådan noget. Jeg har aldrig ejet noget af sådan rigtig værdi, men det er klart, når jeg er bare en førtidspensionist, fattig førtidspensionist. Jeg har frodet med mine penge mange år, jeg har drukket mange af mine penge op før siden også. Jeg har ikke været specielt fornuftig med mine penge.
Men der er folk, der har tjener mange penge. De bruger jo langt flere penge for mig, end mig. De har grosseret drukket lige så mange penge op. Købt tøj og alt muligt dyre og... Det hedder sådan noget mærkevarer, møbler og sådan noget. Sofaer til 20, 30, 40.000 og sådan noget. Eller 50.000 og køber racercykler til 20, 30.000 og sådan noget mærkeligt om. Og køber dyre biler til rigtig mange 100.000 så. Jeg ved ikke, om det er sådan nogle mennesker, der skal belære også sådan en som mig, om jeg skal bruge mine penge fornuftigt. Jeg ved ikke, hvor meget fornuftigt det er at købe en bil til 800.000 eller så. Som har mistet en 500.000 kroner værdi efter 10 år eller sådan noget. Der er lidt mange penge at give 700.000 kroner for en bil. Og så 10 år efter, så er den en 500.000 mindre værd. Det har jeg kigget på. Man kan godt få gamle, dyre luksusbiler. Man kan godt få gamle, brugte Audi'er, BMW'er og Mercedes til billige penge. Ned til 20.000 kroner, 20, 30, 40.000 kan man godt. Man kan få gamle, billige luksusbiler på mellem 50 og 100.000. Et eller andet Mercedes, AMG eller andet der. Stationcar kan man få til 75.000. Men er de så bare mega dyre i de der grønne årlige ejerafgifter, så bare 800 kroner om måneden og så. Men hvis jeg skal have en brugt bil, så er jeg heller med til en stationcar. Jeg har jo kigget på det. Og hvis man skal have en stor stationcar, så skal man altså have sådan en Ford Mondeo-agtigt. En Ford Mondeo er altså et godt bud til en stor brugt stationcar. Hvis man ikke ligefrem skal op i noget Audi stationcar, som ting, men de er altså... De kører endnu mindre på literen og endnu dyre. Ej, sådan en Ford Mondeo der kører måske kun 12 km liter, sådan en gammel en der. Men de der gamle Audi stationcar der, de kører kun måske 10 km liter. Men det er så også forskel på, om de koster 300-400 kroner om måneden i grøn ejerafgift, eller så 700-800 kroner. De der 2 km mindre liter der koster så bare over dobbelt så meget. Men ellers så tror jeg, at det skulle blive sådan supersoners. Der er også noget specielt ved at have sådan supersoners. Sådan en supersoners SUV der. Sådan en supersoners SUV, det er også ligesom en form for stationcar. De er bare højere i det, men tit der kan du lægge bagsæderne ned. Hvis du lægger de bagerste bagsæder ned i sådan en af supersoners der. Så har man en normal bil der med fem, med et bagsæde til tre personer og to på forsædet fem. Og så har du faktisk rimelig meget plads bagi. Nogle gange kan man lægge de der bagsæder sådan helt fladt ned. Det kan man på den der Mazda stationcar. Der er også en, der hedder Chrysler Grand Caravan. Stor sådan amerikaner SUV, men den er bare dyr. Der er 2 meter brede og... 6,5 meter lange eller sådan noget. Der kan man lægge sæderne, bagsæder og det andet, så kan man lægge helt fladt, så man kan lægge og sove bag i der. Men der er også de der smart pop-up telt. Man kan få sådan nogle campingtelt til at putte oven på taget af bilerne. At man kan folde ud,
Og de koster så de gode af dem for 15-20.000 kroner. Så måske er nogle gode nogen, koster de der et godt stykke over 10.000, hvis man kan. Men der er nogle med faste tag, med hard shell, med hard fast tag. Så man lige udvider der, så kan man ligge og sove 2-3-4 personer sådan en op, og så sådan stige op af bilen. Det er da mega smart, det skal jeg i hvert fald have sådan en der.